Jacques Bénigne Bossuet var en fransk biskop og teolog i 1600-tallet. Han var blandt andet kendt for sine prædikener. Han blev i samtiden anset for at være en af de bedste talere i verden og blev hyldet for sin måde at bruge sproget på. Han var hofpræst for Ludvig den 14. af Frankrig og var en aktiv fortaler for enevælden og monarkiets guddommelige rettigheder. Han fremførte det argument, at regeringen var guddommelig og at kongerne fik deres magt fra Gud. Han var også en indflydelsesrig hofmand med stor politisk indflydelse. Han mente, at en regering er skabt for at befri alle mennesker fra enhver undertrykkelse. Og det er det guddommelige monarki, som skaber en tilstand af fuldkommen frihed. Dette er den visuelle version af biskoppen Jacques Bénigne Bossuets fortolkning af enevældens guddommelige oprindelse i et skrift, som skulle vise, hvordan enevælden kunne begrundes ud fra Bibelen. Gud er almægtig. Gud er uendelig. Gud er alt. Det er Gud, der skaber konger til at regere efter sig på jorden. Her udnævnes kongen af Israel. Fyrster er guder og har derfor del i den guddommelige uafhængighed. Det er kun Gud, som kan dømme deres person. Fyrsten kan rette sig selv, når han indser, at han har gjort noget ondt, men mod hans autoritet er der ikke noget andet middel end hans egen autoritet. Selvom kongernes magt kommer fra himlen, skal de ikke tro, at de er herre over denne magt og kan udøve den, som de vil. Udøves magten ikke med frygt og beherskelse af kongen, skal han stå til regnskab for dette. Jacques Bénigne Bossuet ville højst sandsynligt være modstander af frihedsstøtten, som blev opført i København i 1788, fordi han mente, at der var frihed i monarkiet, og han ville derfor ikke finde en ophævelse af stavnsbåndet passende.